Dalsommer. Velkommen til endnu en episode af off-season, eller prep-season, eller hvad fanden nu kalder det. Jeg sad lige her i 5-10 minutter før jeg startede kommentar, og jeg tænkte lidt over, hvad fanden jeg nu skulle snakke om. Jeg kunne simpelthen ikke komme i tanke om andet, end det jeg har snakket om, så nu prøver jeg virkelig at komme til at snakke noget andet om noget andet end det jeg har snakket om i fucking alle de sidste episoder. Og lige hurtigt, hvis I kan høre noget i baggrunden, sådan blæser, så er det fordi jeg har en ventilator, der skyder noget. Ventilator-agtige blæser ting, der skyder noget dejligt kold luft lige ind på inderlåret af mig, fordi det er pikke varmt, og jeg røvsveder, og undskyld for min sprog, men det er varmt. Så jeg har lige noget luft kørende på mig, og forhåbentlig går det ikke ud over lydkvaliteten. Men det er, som hvis man har set alle episoderne før, så jeg har snakket rigtig meget om, så er det min konkurrence. Og noget blev aflyst, og så kom det op igen, og så ring card, og så og nu vil jeg sige her, for aller sidste gang, jeg har fået den sidste mail med bekræftelse, at jeg får lov til at stille op. Så yup-de-doo. Det er helt at bekræfte nu. Nu kan jeg stille op, og det er super fucking fedt. Så nu er det bare fuld fart fremad, med træning og kost og cardio og hele skidtemøje. For nu er det hele, man kan se styr på det. Så det er super lækkert. Jeg har snakket med Morten om, at han skal snakke med Dalen omkring sådan noget med, som rejse og så videre. Man kan sige, at få styr på det. Så det bliver spændende. Ikke fordi vi ikke har så meget tid nu, men ja, nu er der i hvert fald styr på det. Så vi kan egentlig bare gå over sådan the basic and knowledge information ting. Makroet hedder stadig 2700 kalorier, 195 gram protein, 350 gram carbs og 80 gram fedt. Så jeg får stadig masser af mad. Det er så fundet af lige her på det sidste, da det er som om jeg er blevet mere vant til det, og nu går faktisk også sulten på de mængde kalorier. Selvom jeg virkelig er begyndt at spise mere mad, der har langt mere volumen, så er gået over til kartofler og ris. Jeg spiser en del mere fisk, og ellers holder jeg mig bare til kylling, som er efter min mening ret så volumes. Så det synes jeg egentlig er meget fint. Jeg kan stadig godt sagtens spise nok mad, til jeg ikke går sulten i seng, men nogle dage der ender jeg der. Hvilket er lidt irriterende så tidligt, men vi arbejder med det. Så har jeg også fået cardio på i den her uge. Vi har lige startet en ny mesofase, tredje inden for prep'en. Så det er det jo et af det især. Der er også derfor rigerne en lille smule højere. Kunne være lidt højere, men højere end det især i hvert fald i sidste uge. Men ja, jeg har fået cardio på 40 minutter hver dag, hvilket var noget af et skridt op, lad mig sige det på den måde. Heldigvis blev også sat noget skridt, og det er faktisk lidt min egen skyld. Skyld, jeg ved ikke, man kan sige, men det var mig selv, der spurgte ind til det, og spurgte Morten, om jeg havde mulighed for at gå ned et skridt for eventuelt at få smidt noget cardio på i stedet for. Mest af alt, fordi det tager meget lang tid at gå skridt, synes jeg selv i hvert fald, det kræver meget tid. Så det der med, at man skal tage sig sammen, men man skal ud, man kan sige, og gå. Så man skal have tøj på, man skal ud, finde en rute, gå skridtene, det tager ofte noget tid. Så man kan sige, at jeg skal fokusere lidt mere på at tage noget tid ud af dagen til det. Hvorimod cardio kan jeg lave på egen hånd, og så få helt skidt ud på en gang, eller efter træning for eksempel. Jeg blev sat ned til 11.000 kalorier, fordi det var cirka der, jeg følte, jeg naturligt, den mængde skridt, jeg naturligt går per dag, uden at jeg skal ud og man kan sige, prøve at jagte dem, hvis I kan følge, hvad jeg siger. Så jeg går cirka de der 11.000 om dagen, uden at jeg skal tænke over det. Jeg synes dog her på det sidste, og specielt også, da jeg stadig havde 13.000 skridt, og ikke noget cardio, at jeg gik færre skridt, og fordi jeg lavede nogle metabolic adaptations, og min krop bare vil have mig til at slappe en lille smule mere af, så den får mig til at ligge mere ned og sidde mere ned. Og så på grund af det gik jeg også bare færre skridt generelt, og jeg følte, at jeg skulle ud og jagte mere, end jeg havde før. Hvilket er en lille smule irriterende, og måske også derfor, jeg valgte at spørge Morten, om jeg kunne, man kan sige, få lov til at bytte nogle skridt ud for noget cardio, fordi jeg følte, at det blev sådan en stor, ikke en irritation, men sådan en stor, ja, ting, jeg skulle tænke på i løbet af dagen. Så jeg har fået noget cardio på, men heldigvis en lille smule færre skridt. Det jeg så har kunne mærke, det er, at den der cardio, den er rigtig, rigtig hård for mig. Den kræver en del fatigue, synes jeg. Nu er det godt nok kun uge 1, men jeg synes godt, jeg kan mærke, at jeg har fået cardio på. Specielt min hip flexor, så min ben generelt er bare det mere trætte.
Ikke sådan ømmetrætte, men bare som om jeg har gået hele dagen hver dag. Som de fleste nok har. Man kan sige, prøvet at have den følelse. Men den går jeg rundt med sådan for det meste. Og det jeg også egentlig tænker måske, nu skal jeg faktisk snakke med morgen her om 2 timer. Jeg optager det her den mandag den 29. Den kommer forhåbentlig den 30. Og spørger måske lige morgen om, jeg kunne blive sænket en lille smule i cardio. Og det lyder måske lidt mærkeligt, men tager det i kontekst af, at jeg har tabt 1 kilo. Siger jeg, som om jeg har sagt det i denne video. Men jeg har tabt 1 kilo fra gennemsnitsvægten i sidste uge til den her uge, hvilket er meget, altså et stort fald. Før vi fik de ekstra 4 uger, da vi stadig havde den danske konkurrence i Hyrud den 12. september, der havde vi et mål om 0,5 kilo per uge, og så skulle vi gerne være klar nogle uger før det. Nu har vi 4 uger til. Jeg har tabt 1 kilo i den her uge, 600 gram ugen før det, så jeg er, hvad jeg selv vil sige, noget foran. Og jeg synes personligt selv, nu skal jeg selvfølgelig snakke med morgen om det, og hvad man kan sige, kom hans input på det hele. Men jeg synes, det går lidt for hurtigt, og jeg synes ikke, der er grund til at gå for hurtigt frem, hvis vi allerede har en plan, der handler om at være klar før tid, hvis I kan følge mig. Jeg vil hellere, og det, jeg kan ikke det mest af alt, fordi jeg ikke lige har en bedre måde at sige det på, men jeg vil hellere springe over, hvor gaden er lavest, og bare lave, man kan sige, det minimale, i stedet for at lave en lille smule ekstra. Det ville måske være fair nok, hvis vi prøvede at være klar lige til peak week-agtigt, så er det måske bedre at blive kørt hårdt på, og så have i hovedet, at der er ikke nogen dage, man kan miste, så miste på den måde, at man ikke er et underskud, hvorimod hvis man har lavet en plan, hvor planen er at gøre, man kan sige, at vi er klar gerne, jeg tror, vi er altså i cirka 3 eller 4 uger før, så er der også, altså man kan sige, lidt plads til, at der kan enten blive spidt en diet break ind, eller hvis man går for hurtigt frem, at man kan tage et halvt skridt tilbage. Så nu spørger jeg lige Morten, om vi er til at kunne sætte noget til 20 minutter, for det tror jeg vil være en stor, stor ændring, som vil hjælpe rigtig meget i forhold til fatigue og mental. Så. Men ellers er træningen gået rigtig fint. Det er en fin fase. Jeg har fået nogle øvelser på, som er super lækre. Den her, ikke så meget. Jeg vil egentlig helst bare lave normale Smith Machine squats, i stedet for de her hack squats eller feed forward squats. Men det er mest af alt, fordi det går mindre i mit knæ, og jeg føler det meget mere i min forlår. Så jeg må ikke spørge mig, hvorfor jeg har fået den her på i stedet for squats, men det er måske, fordi jeg allerede har lavet normale squats i den her. Det kan godt være. Men træning er også super fint, som sagt. Egentlig meget rart efter en meget, meget hård sidste uge af fasen. Sidste fase? 5 uger af fasen, sidste uge af fasen? Ja, jeg håber, jeg mener. Yeah. Jeg håber, I forstår, mener. Den sidste uge, sidste fase var rigtig hård, så det var meget rart at have en lille smule højere i den her uge. Og så måske lige skulle bruge nu på at finde vægten igen. Og så ikke føle sig, at man er fuldstændig ødelagt i slutningen af ugen. Så det var sgu meget lækkert. Jeg har også skiftet lidt ud i, hvor jeg laver øvelserne. For eksempel vil jeg ikke normalt lave incline barbell press i det her stativ, men jeg vil lave den i et, for det første, lavere incline, men i en bank ind i et squat rack, som jeg sikkert også har set før. Men jeg tænkte, bare for at gøre det nemmere, at jeg ikke konstant skal rykke rundt på en bænk, så jeg tænkte, at jeg bruger det i stedet for, og det virker faktisk rigtig fint. Jeg valgte også lige at lave en pause i bunden, bare så jeg følte, at jeg havde mere kontrol, og jeg fik bare så meget mere kontakt til mit bryst, som jeg generelt har svært ved i den øvelse, fordi der er noget i mine højre skulder, der siger sådan et klik, knæk-agtige ting, hver gang jeg presser, lige når jeg når til brystet, eller når jeg presser lige fra brystet, hvilket jeg godt kan smide mit fokus fuldstændig væk fra øvelsen. Så at lige have den pause, gør jeg kan lade være med at få det klik, hvilket er meget fedt. Så også nogle flere pulldown-variationer, hvilket er meget lækkert, dem jeg har haft på i lang tid, af gode grunde, fordi vi ikke havde en pulldown under corona. Og så havde jeg ikke lige, man kan sige, vi lavede bare den tætteste version af det, vi lavet under corona, da vi kom tilbage til centerne, så det var pull-ups i stedet for L-set pull-ups, i stedet for pull-down, som jeg så har nu, hvilket er lækkert. Men det er fordi, jeg spurgte morgen, om jeg kunne få noget mere maskintræning på, fordi jeg har savnet det. Jeg har også fundet ud af lidt, og jeg ved ikke, om det var det, jeg kun har trænet med frivægte, at jeg kan sgu godt lide maskintræning, som jeg også kan se her. Lige hurtigt story her. Jeg tog til Anker kun for at lave den her øvelse. Ikke kun for at lave den her sigil til Space Fieldsworld, men jeg tog hen til Anker for at lave den her træning, for at lave den her sigil leg curl, fordi den er rigtig, rigtig lækker, og den i fitnessrådet, den vi har i den fitnessråd, vi har, hold da kæft, den
vi har i den fitnessudvalg, jeg træner i, er lige til at lukke op og skide i. Så, det er fordi puden i den, vi har i fitnessudvalg, sidder sådan lige foran på knæet, sådan på patella, hvilket er et fuldstændig retarderet sted at sætte den, for man føler bare, at man får bøjet ens underben fuldstændig, og i stedet for, at man laver en fleksion i knæet, så føler man, at man sådan ikke rigtig laver nogen form for fleksion, men bare fører hele ens hæl under sig selv. Det er svært at forklare, men hvis man har prøvet begge dele, så tror jeg godt, man kan forstå, hvad jeg mener. Men jeg får bare meget bedre kontakt her, og det er længere range of motion, og det er bare lækkert. Så skal jeg så lige vende mig til at distancen og så videre. Men jeg har aftalt med Anton, at han også rigtig gerne vil med derude hver torsdag, så det er lidt en aftale, vi har. Så hver torsdag, det bliver i anker, hvor de selvfølgelig også har nogle andre maskiner, vi kan bruge som en hack squat og en rigtig lækker horizontal benpres. Så ellers slutter vi bare unag med nogle hip thrust, som jeg så på to gange muligt vil være rigtig lækkert, fordi jeg kan rigtig godt lide hip thrust. Og jeg har lidt et mål om at ramme 300 for 5 i min næste offseason, og skære under 80 kilo, lidt det som et mål med 140 kilo bænk under 80. Og man kan sige, at hip thrust og bænk er jo super gøvelse, fordi jeg har lagging, bagkæde og bryst, så de skyder godt. Så det er gode mål at have, hvis man gerne vil øge muskelvæksten i sin lagging body part. Så der er sgu ikke mere tid tilbage. Jeg synes egentlig, jeg fik snakket lidt mere om lidt mere forskellige ting end sidst. Så jeg vil gerne sige tusind tak, fordi I gør så med. Hej.